Når du skal oprette en Google-konto, skal du gå ind på Google. Her vælger du login. På den her computer har jeg været logget ind tidligere, så jeg vælger at logge ind med en anden konto. Her siger jeg tilføj konto. Og her skal jeg ind og oprette en ny konto. Så udfylder jeg de tomme felter. Her kan jeg vælge, om jeg vil oprette en Gmail, eller bruge min Gmail-adresse, eller en anden privat e-mailadresse, jeg har i forvejen, kan jeg også vælge. Jeg vælger at bruge min Gmail. Og så udfylder jeg ellers resten af felterne her, og klikker næste trin, når jeg kommer så langt. Det er bare at følge vejledningen.